Hej venner, så er jeg sgu tilbage i HD og fortælle lidt om den kortfilm, jeg er ved at lave. Lidt dybere detaljer. Jeg synes i hvert fald selv, når jeg kigger på YouTube, jeg ser rigtig meget KSI og Sidemen. Det, der fanger mig, det er egentlig, når de går i detaljer med tingene. Men hvis jeg skal give et eksempel, så har jeg oplevet lidt nogle gange, at jeg har set for eksempel på Nørrebro, kan jeg huske, hvor jeg skulle købe en shawarma, hvor det var en indvandrer, der stod bag disken. En første G, tror jeg, han var meget gammel, eller 30-40'erne, tror jeg. Hvor der var to etniske danskere, som blev betjent før mig, og han er sådan meget smilende, meget høflig. Hej, hvad skal det være? Ja, god dag, og så videre. Og så når det bliver min tur, jeg ved ikke om det er min udstråling, eller om det er bare min udstråling, eller den måde jeg snakker på. Men så skifter han fuldstændig karakter, og bliver, du ved, sådan ret ligeglad, kølig, arrogant. Og jeg tror det er dem jeg vil ramme. Det er de mennesker, som gerne vil være danske, som har potentialet til at være danskere, men som ikke kan acceptere andre, altså dem, der ligesom kun slikker røv, fedter røv på etniske danskere, men ved alle os andre, som ikke er etniske danskere, dem er de for fine til, dem ser de ned på. Det er fandme en rigtig perle for mig, altså. Jeg tror, det er den konflikt, fordi vi kan have mange fordomme om hinanden, lige så vel som der er mange fordomme om etniske danskere, white men, white people osv., så er der også omkring latinoer, brown men og muslimer osv. Men jeg synes, der er ikke så meget af, det er ikke så inde det her med fordommene mellem mørke mennesker. Så jeg tænker, at den her kortfilm skal handle lidt om det her med, at hvis jeg møder nogle indvandrere, eller anden generations indvandrere, så kigger de på mig, som om, at jeg er underlig, fordi jeg ikke snakker ligesom dem. Fordi jeg ikke snakker ligesom dem. Fordi jeg ikke er fra ghettoen, fordi jeg ikke har accent. Nogle af dem, ikke alle sammen, men nogle af dem, de synes, at det er mig, der er mærkelig. Hvor jeg bare har det sådan, for helvede mand, jeg er opvokset i Danmark af nogle dejlige danske forældre. Jeg har tilpasset mig. Jeg er dansk. Hvad med dig? Hvorfor kigger du ned på mig? Er det fordi jeg er mørk? Eller hvad er det for noget? Det er den der gnidning der er, mellem at man kan blive set ned på andre mørke. Og det er det, der er det værste. Det er faktisk det, jeg gerne vil ramme. Det er det, jeg gerne vil have frem. Det her med fordomme om hinanden. Hvor jeg så lavede den her i gang med en logline, som jeg lige læste op før. I får den lige nu. Og logline ganske kort, det var det her med plotpunkter. Karakter Jonas. Slang for Johannes betyder due. Malik, afghansk navn. Ejer, landlord. Filmens plot. Der er ingen, der kan definere det at være dansk, med mindre du ikke accepterer de danske værdier. Det er ofte fordomme om hinanden, fordomme om det at være dansk, der gør, at man bliver fremmed. Det at ikke acceptere de danske værdier, er ikke dansk. Så der ramte jeg den sgu. Det er det, jeg gerne vil. Det er den her kortfilms idé, jeg er i gang med at skrive nu her. Så det var en lille update. Og på skolen, der går det bare fucking godt. Det har jo svinget lidt. Det svinger, det kommer til at svinge sådan lidt op, lidt ned, lidt op, lidt ned. Men jeg synes, det har gået rigtig, rigtig godt, så det var lidt ærgerligt, jeg missede hele sidste uge. Så vi har faktisk vinterferie næste uge, hvor jeg flytter på kollegie. Men nu begynder jeg lige stille at få energien overskud igen til at lave projekter. Jeg har noget musikvideo med Uden H. Så har jeg den her kortfilm. Og så har jeg min YouTube-kanal, som også skal til at boom. Så jeg har meget at se til. Jeg skal passe på, at jeg ikke fyrer for meget op, så jeg brænder mig selv ud. Men
Men efter at have spillet Warcraft i en uge og ikke lavet en skid, så trængte jeg altså bare til at lave noget blog. Så tak fordi I så med. Jeg håber, det kunne bruges, det her snak. Hvis jeg har nogle kommentarer, nogle fede idéer, som skal prøve at inddrages i kortfilmen, så smid lige en kommentar. I hvert fald like, subscribe, så kommer der mere content. Og jeg vil gerne uddybe lidt omkring scenerne og så videre, for man lærer jo af sin erfaring og så videre. Men tak fordi I så med. Ha' det godt, homie. Hej.